Pernille er patentrådgiver hos Højbjerg. I dag skal hun undersøge, om en kemiopfindelse er unik nok til, at kunden kan få patent på den. Det, som er min udfordring, det er at få forstået opfindelsen og lavet en rigtig god analyse og skrevet en god rapport til kunden. Jeg er i gang med at lave en nyhedsundersøgelse for nogle kunder, som gerne vil undersøge, om det er nyt at kombinere to forskellige stoffer, som de arbejder med. Undersøgelsen går ud på at finde ud af, om der er andre, der har brugt de her stoffer sammen før, og om det har opfindelseshøjde. Jeg hedder Pernille Andersen, og jeg er uddannet biokemiker fra Københavns Universitet, og nu arbejder jeg som patentrådgiver hos Højbjerg AS. Nu er jeg færdig med at gennemgå de her forskellige dokumenter, der kom op i min databasesøgning. Og det, der skal ske nu, det er, at jeg skal have gjort min rapport færdig, som jeg skriver til kunden. Hej Peter. Goddag. Velkommen til. Man lærer rigtig meget inden for bioteknologi, fordi man arbejder med nye opfindelser hele tiden, så er der en masse lovgivning, man skal sætte sig ind i, fordi man simpelthen har den mulighed, man ved, hvad der sker og hvad vi kan gøre i forskellige situationer. Vi har været i gang med at lave en nyhedsundersøgelse, og vores konklusion er, at jeres opfindelse er ny, og den er heller ikke lige til for en fagmand, som arbejder inden for feltet, det vil sige den her opfindelseshøjde, og vi mener, at det kan patenteres. En stor motivation for mig, synes jeg, at se mine kunder blive glade for det arbejde, jeg udfører. At jeg kan bidrage til, at de faktisk får de patentansøgninger igennem, som de gerne vil have. Det gør mig rigtig glad. Vi vender tilbage i en lige måde. Ja. Held og lykke med det hele. Jeg synes, det gik godt. Det virkede som om, at vores kunde var glad for vores undersøgelse, og han havde en god forståelse for det, jeg nu har lavet. Det glæder mig rigtig meget.